Au, hvordan startede du her ved Slagter Johansen? Jeg var så heldig. Det første gang jeg kom i EUC syg, og tager en uddannelse som assistent eller kok, så pludselig kommer jeg her og vi er praktikker. Så kun 20 uger lærer jeg, så fik jeg job. Ja, fordi slagtermesteren sagde, at du stod pludselig i døren, hvad laver I? Og så, efter at du havde været inde og prøve nogle ting, så sagde han, du kan komme dagen efter os. Ja, det er kun 20 uger. Ja. Kun 20 uger, så efter han siger, at jeg kan godt fik job, fordi en dame, hun blev pension. Som hun har arbejdet mange år her, hun er kokke. Ja. Så det er, men jeg elsker min job. Faktisk, jeg kender ikke, hvordan jeg laver danske mad for. Det kender jeg selv ikke, men nu, i min hus står mange, mange forskellige danske mad. Du kan både lave mad på dansk og udenlandsk. Du kommer fra hvor? Fra Vietnam. Så. Fra Vietnam. Jeg kan sagt noget Vietnam. Og hvor længe har du været? 10 år cirka. 10 år. Ja. Og du kan snart lave det hele, kan jeg forstå på ham? Jo, det kan jeg. Ja. Han er vældig glad for dig, kan jeg forstå på ham. Jeg er også glad her. Ja. Det er fordi, jeg synes, dansk mad, det er ikke så svært at lave. Nej. Så man får opskipper, så laver man, det skal gå sjov. Ja. Sjov skal rigtig gå. Sjov skal være god. Ja, og kyge skal rigtig smage godt nok for folk, så, så der. Men vietnamesisk mad, det er ikke så nemt som dansk mad. Det skal forskellige ting i. Okay. Så derfor. Men laver du så lidt vietnamesisk mad til dem her også til julefrokost og sådan noget? Nå, det gør jeg ikke. Det gør jeg kun første gang, kun én gang. Nå. Men fordi vi viser mig med nuiner. Ja. Men her vi sender mig med sine kartofler, så det kan jeg ikke gøre. Men kun én gang. Ja. Men det skal nok lave, vi det vil smage på det. Vi viser mig ris, så derfor det er forskelligt. Hvordan var det at komme til Danmark for dig? Var det svært at blive integreret, synes du? Ja, jeg kom med fly, så derfor jeg ved det ikke hvordan. Du var flygtning? Ja, jeg var flygtning. Ja. Ikke med båd, jeg flyver. Ja. Du flyver på første klasse? Nej, det er 10 år siden. Det er ikke ret længere. Men lidt længere mere, så det er lidt svært at komme her. Men 10 år siden, det er ikke så svært. Min mand har lavet papir på mig. Bor du her i Åbenrå? Jeg bor her, ja. Petersborg. Og du er gift? Ja, jeg har 20 små børn. Okay. En bliver 10, og en bliver 8. Begge 20 går i skole. Ja. Og du taler rigtig godt dansk. Det er fordi, du taler dansk til daglig, så? Ja, daglig arbejde, men ikke hjemme. Ikke hjemme? Nej. Hvad taler I da? Vietnamesisk. Din mand er ikke fra Vietnam, vel? Jo, hun er Vietnam. Han er Vietnam. Nå. Men mine små dreng, de snakker ikke vietnamesisk. De kan kun snakke dansk? De kan godt snakke dansk, men de forstår vietnamesisk, men kan ikke svare på. Okay. Fordi de fyrer her, så det gik og vokkestolene og børnene her så tidlig, så derfor. Hvor længe har din mand været her så? Han har været 15-16 år. Han kom for mig. Han kom med her sin familie. Og så faldt han for dig, så fik han kærlighed til dig? Nej, jeg kommer her først, og vi synes, at hun summerer jeg ham. Ja. Okay. Jeg fanger han her. Ja, og her i forretningen? Nej, her i Danmark. Ja. Men held og lykke med dig fremover, og tak fordi du vil være med. Fordi du er et bevis på en, der gerne vil integrere sig og gerne vil lave et godt stykke arbejde her. Så tak.